Vi står her med Lasse, som netop har vundet Street Fighter 4-turneringen. Og Lasse, hvordan var turneringen for dig at sidde og spille? Den var helt fantastisk, altså. Der var masser af rigtig gode spillere her i dag, så det var rigtig godt. Nu har vi først snakket med dig, hvor du var første seed i Modern Warfare 2. Er du et Xbox-geni, eller hvad? Nej, altså, det ved jeg ikke. Det er sådan lidt en hobby for mig, altså. Så har jeg bare altid været god til de spil, som jeg har gået lidt op i og sådan noget, og så har det givet sig selv sådan i løbet af vejen. Ja. Nu var vi en 15-20 stykker, som stod og kiggede bag jer ved finalen. Hvordan var det, at der står så mange mennesker og kigger? Altså, det er jo ikke første gang, jeg har prøvet, at der står så mange mennesker bagved mig, når jeg skal spille et eller andet finale. Så selvfølgelig er man da lidt nervøs og sådan noget, og ryster lidt i hænderne og sådan noget. Men det ved man, at den anden også gør, så det er helt okay. Er finalen anderledes at spille end de andre kampe, der er i turneringen? Er den mere taktisk præget, eller hvad? Ja, den er helt sikkert mere taktisk præget, også fordi at min modstander vælger at spille en anden figur, som jeg ikke er vant til, han spiller. For simpelthen at finde et modspil mod den figur, som jeg spiller. Og det gjorde det meget taktisk, fordi at jeg er ikke vant til at spille, på ham, eller at spille mod ham på den måde. Så. Det lykkedes dig at kringle ham alligevel. Slår du ham normalt, når I spiller? Det er meget frem og tilbage. Altså, det sidste event, vi havde med Slap, var vi også i finalen sammen, og der var jeg også... Der var jeg også heldig at være vinderen, så det må jeg vel svare ja til. For os, der er ukendte i Street Fighter 4-verdenen, så vi, at din modstander han valgte en karakter, som kan skyde, hvorimod din ikke kan. Hvordan påvirker det spillet for dig? Det påvirker den måde, at når han, som du siger, skyder meget efter mig, så kan jeg ikke bare stå ind i hjørnet og vente på, at han kommer hen mod mig. Altså, det er mig, der skal fremad, men altså, jeg har spillet min karakter i så længe nu, så lærer man sådan at manøvrere udenom de ting, men jeg var da lidt overrasket over, at han valgte at spille en anden karakter. Ja. Det var i hvert fald meget sværdigt for os. Du skal have stort tillykke med sejren. Tak skal I have.